snakke om cykling uden alder. Det her, det er Thorkild. Thorkild er 96 år, og det er meget usandsynligt, at en mand på min alder får en rigtig god ven, som hedder Thorkild, og som er 96-97 år gammel. Jeg elsker at cykle. Det her, det er Dronning Louises Bro i København. Jeg elsker at cykle fra A til B. Jeg har aldrig nogensinde bestedet Alpe d'Huez, kommer heller aldrig til det. Men jeg elsker at cykle i byen. Der findes simpelthen ikke noget bedre. Og det har været sådan altid i København. Københavner har cyklet lige siden 40'erne. Det her er et billede fra Nørrebrogade i 1944. Der var ikke noget benzin, så derfor cyklede folk. Men der gik 70% af alle ture fra A til B, de foregik på cykel. Men det går endnu længere tilbage. Faktisk, hvis man går tilbage til starten af århundredet. Det her, det er et maleri fra 1913 af Paul Fischer, en kendt dansk maler. Og han malede det ganske unikke ved København, hvilket var, at kvinderne også cyklede med de lange kjoler. Det er en Ford T, I ser på Rådhuspladsen, og så kan man se på kjolerne, at det er fra 1913. Det her det er så 1937, Vesterport. Prøv at kigge på de her fantastiske kjoler. Det er fotografen Svend Tyrk. Og faktisk de unge mænd og kvinder, som er på det her billede, det er dem, der sidder på dagens plejehjem. Hvorfor skal de ikke også blive ved med at cykle? Det her det er et plejehjem. Det ligger på Østerbro. Det hedder Kærbo. Jeg er nabo til Kærbo. Kom cyklende forbi hver eneste dag og gør det sådan set stadigvæk. Der sidder omkring 50 ældre mennesker derinde. Lidt længere hen ad gaden ligger Lutherkirken. Og det her de er faktisk taget fra Google Maps. Der sidder faktisk en gammel dame her. Og det var faktisk på den måde, jeg fik ideen til, at man kunne tage de ældre mennesker på byens plejehjem med ud og cykle i en rickshaw. I stedet for, at de skal sidde og være isoleret. Så det gjorde jeg. Jeg dukkede op med en rickshaw på et plejehjem. Det her det var den første tur nogensinde, august 2012, sammen med en medarbejder og så den ældre dame Gertrud. Og jeg fik hele hendes livshistorie på en time. Hun havde boet på Grønland, der havde hun født sine børn. En skøn gammel dame. Og i løbet af kort tid havde vi, ved hjælp af en sød dame fra Københavns Kommune, som sidder der, havde vi købt 5 cykler, havde stillet dem på 5 plejehjem, organiseret en hulens masse frivillige, og så cyklede vi en tur igennem byen i solskinnet. Og inden der var gået længe, så havde vi rigtig, rigtig mange frivillige. Det her det er vores yngste frivillige, Hugo, som på daværende tidspunkt var 15 år. De to passagerer er Tove på 88 og Else på 96. Cykler ude på Strandvejen. Det her det er Karen og Annie. Dem tog jeg med rickshawen ind i torvhallerne. Det må man ikke. Vi blev på et tidspunkt smidt ud, men så fik vi lov til at komme ind igen. Annie har været pakkerske på Toms tilbage, eller på Anton Berg tilbage i 50'erne. Det fortalte hun meget om her. Og det her det er fra Hjørring, hvor de også er gået i gang med projektet. Den ældre dame her, hun er blind, men hun kunne fortælle os alle sammen, hvordan man kunne mærke, man kunne sanse vinden og duften, når man cyklede rundt, på en helt anden måde, man overhovedet ikke oplever, når man sidder inde i en bil bag nogle ruder. Det her det er Tonje, som kom fra Norge for at studere det her, fordi det har bredt sig til Norge også nu. Og det er Lise fra plejehjemmet Fællegården, som er døvstum. Det viser, at hun kunne mundaflæse på norsk også, så hun kunne kommunikere med Tonje. Så er der min gode ven, Thorkild, som var garder i 1938. Og så tog jeg ham selvfølgelig med ind på Amalienborg, så han kunne snakke lidt med garderne anno 2014. Det var en helt fantastisk tur sammen med Thorkild. Og så bygger vi bro imellem kulturer. Alexander, han er 80 år gammel. Han er halvsidelammet, og ham fik jeg matchet op med en sød, ung, bulgarsk kvinde, fordi Alexander, han er fra Bulgarien. Han havde ikke snakket bulgarsk i 30 år. Så fik han en tur sammen med Dobrejana. Og det her, det er de byer, som er kommet i gang med cykling uden alder. De gule, det er steder, hvor cyklerne allerede står. Og de orange, det er dem, som har bestilt cykler. Og vi får næsten henvendelser fra hele landet, faktisk hele verden, næsten dagligt. Og for at få det spredt yderligere, så har vi arrangeret en tur med 10 rickshawcykler, 30 ældre, til Hamborg fra Odense, 300 km. Vi leder efter frivillige rickshawpiloter. Hvorfor gør vi sådan noget her? Jamen det gør vi, fordi sådan noget som at tage de ældre med ud på cykelstierne, det er faktisk med til at bekæmpe isolation. Det er med til at gøre byen nærvær for alle de ældre mennesker, som jo faktisk sidder på plejehjemmet, som har været med til at skabe den pragtfulde verden, vi har. Så derfor giver vi dem ret til vind i håret. Det her det er Pia og Thorkild. De er begge to godt op i 90'erne, som er med nede at få en af de her fantastiske is hos Olofs Is nede i Olofsgade. Det skal de også have lov til. Det får de normalt ikke. Og de skal også have med til at komme ud på Papirøen og opleve Copenhagen Street Food. Og når man ser så godt ud som 96-årig, så har man delen
dulme fortjente. Så jeg håber, at I alle sammen vil gå med i Cykling Uden Alder. Tak for det.